Pas lige på min lys, du. Kan du danse? Hvad? Er du god til at danse? Hvad? Var det ærmet? Ja, nu må der være noget. Så er vi ærmet her, ikke også? Sådan. Der skal man ikke danse, vel? Vil det passe? Wow. Ja, det var de åndssvage lys også. Vil det passe? Oh.